Hej. Jeg vil gerne tale om en indsats for at styrke entreprenørskab på de kunstneriske uddannelser på tværs af Norden. Et emne, både jeg og Margrethe Bak har arbejdet med længe, og da Anne Kirketab fik til opgave af Nordisk Råd at skrive en rapport om emnet, så kontaktede hun Margrethe og jeg, og det gik vi så ombord i. Det endte også med en rapport, der nu ligger ude på hjemmesiden, og undervejs så koncentrerede vi os rigtig meget om, at det vi fik skrevet henvendte sig til de folk, der arbejder ude på uddannelserne på det kunstneriske felt. Og det er altså lige fra ballet til musik, arkitektur, kunsthåndværk, design. Så en meget bred gruppe, og vi arbejdede med sproget undervejs, vi arbejdede med eksemplerne undervejs. Vi ville gerne sørge for, at rapporten var noget, man kunne lade sig inspirere af og motiveres af. Et arbejdsdokument, der kunne komme ud og være i brug. Og det her billeder fra processen undervejs, hvor vi samler viden og prøver at udtrykke os gennem modeller og tekst. Da vi så skulle op og præsentere rapporten for Nordisk Råds folk, så sagde de, I behøver ikke fortælle, hvad I har skrevet, vi vil gerne høre, hvad skal vi gøre nu? Hvad har jeg gode råd? Og så sagde vi, så synes I, vi især skal koncentrere jer om underviserne og uddannelsesudviklerne på skolerne. Lav gerne workshops for underviserne, lav en kæmpe konference for deltagere på tværs af Norden, så vi kan inspirere hinanden. Og der sagde de så heldigvis, værsgo, lav 5 workshops, en i hvert nordisk land, og en stor konference. Det skal I gøre senest november. Her er en pose med 500.000 kroner. Søg mere funding, hvis I har lyst. Det var i marts måned, og nu er det snart november. Og så kunne vi se, at vi blev nødt til at dele den store opgave med nogle andre, så vi tog kontakt med CAGI, som er Center for Anvendt Kunstnerisk Innovation. Og de sagde heldigvis ja til at stå for konferencen, som ligger i november. Og Margrethe og jeg med Anne som sparring skulle så stå for de 5 workshops, som skulle falde her hen over efteråret. Og det første, vi går i gang med, det er selvfølgelig at skabe nogle kontakter rundt omkring i Norden. Og det er i høj grad et spørgsmål at trække på sit netværk og ringe rundt og google sig til, så vi har nogle gode folk. Vi skulle finde nogle steder at være, nogle skoler, nogle fysiske rum at være i. Nogen, der kunne fortælle os, hvordan skaffer vi mad til deltagerne på dagen? Hvordan rekrutterer vi til de her workshops i de forskellige lande? Så det var sådan første fase, det var overhovedet at skaffe netværk ude omkring. Det næste, vi gjorde, det var at koncentrere os, hvilket sprog henvender vi os? Hvad skriver vi til folk, når vi siger, kom til det her? En fantastisk chance. Hvad er det for ord, vi bruger? Hvad er det, der får folk til at komme og synes, det har værdi for dem? Og vi hæver meget i ordene. Vi havde lange snakke hen over forsommeren om, hedder det The Creative Industries, som mange kalder det, eller noget andet. Vi inviterede blandt andet en fokusgruppe med undervisere fra henholdsvis design, arkitektur, musikkonservatoriet, teaterskole og kunstakademi, som hjalp os med at se dilemmaer og udfordringer i opgaven, så vi var klædt bedst muligt på til både at rekruttere til de her begivenheder, men også til at lave selve programmet. Hvad er der vigtigt? Vi gik ombord i at lave program og prøvede først at sortere i, hvad er det for nogle pointer, vi gerne vil have frem, når vi har folk til workshoppen en hel dag. Hvad er det for nogle refleksioner, vi gerne vil skabe rum for? Hvad er det for nogle øvelser, vi gerne vil forære videre? Hvad er det for nogle netværk, vi gerne vil lave mulighed for? Så det gik vi grundigt ombord i. Og bagefter så inviterede vi nogle folk til at prøve noget af det af. Lave en lille pitch, en prøve med dem. Vi arbejdede også med grafikken. Fik en grafiker ind og kunne hjælpe os med det visuelle materiale. Det er jo visuelle folk, vi i høj grad skal ud til. Og skærpede sproget fra rapporten yderligere og tænke, hvor kort og klart kan det sige, så vi skaber nogle rammer, som folk så kan oversætte til deres egne baner. Jeg fik mulighed for at tale en halv time på et seminar for glasundervisere fra hele Europa, lige inden vi skulle på workshop-tur. Så jeg havde lige en halv time til at prøve modellen af. Og hvis I vil se den senere, så har jeg den også med. Et rigtig godt en del af de indlæg, vi lavede. Vores egen lille pilot, hvor vi prøvede en af øvelserne af, en refleksionsøvelse, var også rigtig værdifuld, inden vi så tog på tur. Her ruller vi ud med toget. På vej ud mod den første workshop, som var i Norge, i Oslo for et par uger siden, hvor vi mødte undervisere fra en lang række skoler og en lang række fag. Folk, som ikke havde mødt hinanden før, men som på hver sin måde og på forskellige fag arbejdede med entreprenørskab i undervisningen. Vi var i høj grad, her er flokken fra Oslo Workshoppen, vi var i høj grad på en skole med rigtig mange ressourcer. Et meget, meget rigt sted. Og det er ikke nødvendigvis befordrende for den entreprenante tilgang til ting. Men havde nogle rigtig fine snakker, og der opstod nogle rigtig gode samarbejder folk imellem, så jeg er ikke i tvivl om, at der er noget, der er fortsat efter vi tog fra Oslo. Så tog vi til Göteborg og havde den workshop, der måske var mest livlig i interaktivitet med oplægsholderne. Vi kunne ikke vise et slide, uden der var debat omkring vores ordvalg og måden, vi fremlagde på osv., men på den frodige måde. Der var nogle super skægge snakke hele dagen igennem, så vi måtte faktisk ændre programmet undervejs for at få plads til de der indlæg, de kom med.
Så var vi i Reykjavik, og på Kunstakademiet i Reykjavik, som er en lille adræt skole, hvor de er vant til at få meget ud af meget få penge, så var der super opmærksomhed, blandt andet fra de folk, der underviser til folkeskolernes formningslokaler. Det gør man inden for kunstakademierne i Island, det gør man ikke i resten af Norden. Så det gav lige yderligere en dimension. Her er et billede fra Aarhus-workshoppen, som er fra sidste uge, hvor vi mødtes på Arkitektskolen, og der var undervisere fra 8 forskellige uddannelser, og der var altså både nogen, der kom ind til entreprenørskabsfeltet med fuldstændig blå øjne og tænkte, what to do? Nu har jeg landet en stor opgave på min skole. Det er mig, der skal have entreprenørskab ind, og andre, som har været i gang i rigtig mange år, som tænkte, er der nogle værktøjer til næste gear? Der er nogle praktikaliteter undervejs. Mad. Hvordan giver man mad til folk i lande, man ikke har besøgt endnu? Og vi tænkte, nu spørger vi. Og i Norge, der sagde de rige folk, at vi skal bare bestille dyr kantinemad. Og det gjorde vi så, og så er det skide træls, når folk ikke dukker op og spiser den. Fordi vi har selv betalt. Vi havde et fast beløb, det er vores penge, ikke også? I Island, på den adrette skole, sagde vi går lige i supermarkedet og henter noget frugt og noget ost og kiks. Det er en helt anden måde at tænke på. Vi fulgte med. Vi stillede spørgsmål til folk, egentlig, både i vores e-mail til deltagerne inden, og også i efter, og prøvede at skabe en refleksion undervejs. Og det er nogle af de ting, vi har fået rigtig god feedback på, at de der rum for refleksion, det er ikke særlig velkendt på de kunstneriske fag, at man reflekterer over den større pakke der, om hvorfor vi gør, hvad vi gør. Og nu er vi så på vej til Finland på søndag, skal møde finnerne. Vi har hørt rygtet om, at de bedst kan lide PowerPoint, ikke er så meget for det med interaktiv diskussion. Vi glæder os også til gengæld til konferencen den 8. og 9. november, som bliver et forum for alle folk på tværs af Norden. Og der er ovenikøbet en deltager fra Cameroon, der har snappet en invitation op i stedet. Det glæder vi os til at møde. Så det var det. Tak for opmærksomheden.